God aften alle sammen og velkommen til Ability Arrangement Course 1. Vi skal i dag snakke om noget Conceptualizing Media in Use. Og der har jeg valgt to keywords, som vi skal arbejde med i aften. Den ene, det er noget, vi kalder shout compilation arrangement of the media in progress. Og det andet, jeg har valgt, det er noget, vi kalder for definition resolve. High def kalder vi det bare. De to som sammen, de giver det, som vi kalder for triangle of fortune, symboliseret ved det store F. På skalaen kommer det til, som hvis du har X og Y, kommer du ud i dit media recycling use, skulle du gerne nå en peak på power scale her på 6 millibar. I en eventuel crisis emergency, det vi kalder for en ability lockout, kommer du ned og arbejder med et leje her, også kaldet low esteem zone på 9. Næste uge, der kommer vi til at snakke noget om television discourse. Og det kan I se på Zulu fra 1900. Jeg vil gerne sige tak. Mit navn er Leon Elander. Derude.